Hej alle sammen. Okay, i den her video, der vil det i princippet blive sådan en video, Summer Must Haves produkter. Så ja, kig nu. De første to ting, vi har startet med, det er to desodoranter. Og den ene er fra Gosh, og den anden er en Rexona. Og den her, dens overskrift, det er I Love Sunrise. Og den anden er Rexona Girl. Den her, den dufter sådan meget blomsteragtigt. Nemlig sådan sommeragtigt, så den er ret god. Og den her, det er faktisk til body spray. Sådan, ja, altså. Den her, den dufter sådan meget af sådan noget jordbær. Ja, jordbær-agtigt. Så det her, det er klart en af mine bedste must-have sommerprodukter. Okay, og min nummer 2 ting er en Air Sweet Mint og en Labalo Fruit Shine Strawberry. Altså den her, den er bare sådan for læberne til at fungere aktivt, hvis I kan forstå, hvad jeg mener. Og den her, den er sådan, jeg kan godt lide, at man kan se, at jeg har læbestift på, bare ikke sådan overdrevet meget, så den her, den er faktisk ret. Og det her, det er mine nummer 3 must-haves produkter. Det er ikke rigtig produktagtigt, men det er Mentos, og de er bare så gode til om sommeren. Jeg elsker dem, og de smager bare så godt. Ligesom hindbær og jordbær, og alt det der. Min nummer 4 ting er en Maybelline New York Mascara Volume. Og når jeg går med mascara, hader jeg det klumper. Så den her, den er totalt perfekt, fordi den bøjer. Og det gør, at din mascara ikke bliver klumpet. Og det er bare fantastisk. Og så min nummer 5 must-haves produkter, det er totalt meget en Tangle Teaser. Jeg har købt den, eller bestilt den på Billigvox, og den kom inden en uge. Og det er bare min drøm, indtil jeg har fået den, så mit hår bare totalt nemt at ræge ud, og det klumper ikke så meget. Og den her, den er bare min lille baby. Ja, den er så fantastisk. Og så min nummer 6 must-have produkter er en sådan lidt mørkeblå, lyseblå eyeliner og en sort liner. De er bare så fantastiske til alt det tøj, jeg har om sommeren. Og det er bare, den er så fantastisk. Og så min nummer 7 must-have produkt, det er en Miss Butterfly eyeshadow. Og der er totalt mange farver, man kan vælge imellem, og det er sommer. Og jeg elsker totalt meget de lyse farver. Og det er bare så perfekt. Jeg elsker det. Og så sidst, men ikke mindst. Down, down, down. Angel and the Juice. Jeg elsker dem bare så meget. Siden der er kommet en butik med dem i min hjemby, der er jeg der hver dag. Jeg elsker dem så meget. Og det her, det er klart en af mine must-haves produkter. Det er ikke et produkt, men nu siger jeg det bare. Jeg elsker den, og den er bare så god. Og en af mine yndlings er Pick Me Up. Jeg elsker den. Tak alle sammen for, at I gad at se den her video. Og ja, det ville betyde rigtig meget, hvis I gad at like den. Og så abonnere min kanal. Jeg vil blive så glad. Men så ses vi i min næste video.